Hvad så der er det i dag, der skal vi lave en spise chili? En fætter. Og ja, han er ikke sikker på, om han vil smage det nu, men den sådan her ud. Det er, den er dyrket fra min tomat, nej ikke tomat, chiliplant. Og ja, vi har yoghurt, hvis det skulle være. Jeg tager bare den, der er mindst i. Han ved ikke helt, om han vil smage sin endnu, men det finder han ud af. Det man på mig, jeg synes, den er slem, men ja, jeg tror, jeg kan give. Og jeg tog, der er kerner der, hvor jeg tog den. Det lover jeg. Der er høje kerner. Jeg ved, hvad der står. Der er kerner i hele tiden. Står der på bakken. Eller ikke på bakken, men på planten. Jeg tror, det er 2 år jalapeno. Det tror jeg. Den er klar. Og for noget? Ej, jeg har den nede. Han er nede. Kan du så have anbyder det her? Vi kan se. Og nu kom kernerne. Den er virkelig stærk. Slim. Men jeg klarede det. Jeg smider lige stille ned. Men jeg tror du gider at smage. Så stærk er den faktisk ikke. Er den ikke så stærk? Ej, det er altså, det er en af de første gange, jeg har smagt en chili. Nej. Eller jeg ved ikke, hvilken en det var, jeg skal ikke huske det. Er den svær? Altså. Ej, jeg vil ikke sige, at den er svær. Okay, jeg vil prøve. Jeg vil ikke spire det i munden. Ikke så meget. Okay, jeg tager lige det her. Okay, jeg tager. Okay. Du skal til roligt til, Mads. Det er ikke bare hyggeligt. Og det var en, jeg fik i dag. Og jeg faktisk... Okay. Vi kunne tage os ud om weekenden. En blande. I kan lige se den i slutningen af videoen. Så tager jeg en. Og jeg siger bare lige, hvor du skal spise den. Vi tager den bare lige af. Okay, hvor kan jeg lade være? Du har en lille en. Ja, en lille en. Den er lige derovre, ikke? Der er her, som er meget lille. Som man sagde, den kommer til sidste video. Så I kan se, den er ret flot. På den her størrelse sådan en cirka, ikke? Det her er den mindste, jeg kan finde. Hvor størrelse med mit hoved? Nej, lige sådan her. Det er mindste, jeg kan finde. Og den er lige så stor som min. Ja, den er lidt beskidt. Ja, præcis. Nemlig det.
Men jeg tør. Jeg tror faktisk, jeg gør det. Hvad? Det er den anden første chili du får, eller hvad? Og jeg siger, det er vores gæt. Det er sådan. Du æder den. Færdig. Og min finger er. Færdig. Okay, så jeg skal æde den her til. Jeg har bare lige æde halvdelen. Og lige æde halvdelen. Altså, hvis det er den anden første chili, så synes du bare, at du skal æde den. Bare tage den anden af først. Okay, jeg skal lige have en lukkort. Det her er din lukkort. Hvis nu er det lidt slemt. Men altså, det er slemt. Virkelig. Okay. Enden. Er stærkt? Nej. Ej, det er fordi enden den er ikke særlig slemt. Vi kan lidt mere end. Wow, der er en kerne der. Ja, lidt stærk? Ja. Ja. Nu blev lidt stærk. Okay, så det er her. Der er så mange lige. En lige meget. Eller du må godt. Du ser mig selv, den af dem så. Var du flere kerne der? Åh. Oh. Er du stærk nu? Åh oh, ja, det bliver stærk nu. Du kunne mangle en lige mere. Og så er du færdig. Sådan. Sådan der, det er det. En smule stærk. Okay. Det er ikke så meget. Nej, den er stærk. Du må godt til mere, hvis det er. Altså, you good, ikke? Du må godt til mere af chilien, hvis du er til en del. Er det det? Jeg tror faktisk, det tager lidt mere. Okay. Jeg tog nemlig det hele. Okay, jeg tager bare... Det her til, ikke? Ja, jeg tog det hele nemlig. Det var faktisk det hele der. Det bliver stærkt, det gør. Det gør. Nu bliver det stærkt. Åh! Åh! Åh, bliver stærkt. Må lige se en min. Åh, du kom ind til kernen, synes du hvad? Du kom ind til de mange. Jeg tror bare, jeg tager her til, ikke? Ja. Godt. Der er den lige over. Åh! Du bliver stærkt. Ja. Årh! Og det sidste er stærkere end fireflame. Så det er en slem... Ej, det vil jeg ikke sige. Okay, jeg mangler lige den sidste bid. Vil du spise det hele? Ah, okay. Så var jeg til. Ups, hvad skete der? Tak du nu i munden. Ja. Og tak du chili. Det er det her, jeg kunne. Så det var ikke også mere end halvdelen, ja. Ja, det var lidt mere end noget. Ja. Men jeg ved. Så ja? Ja. Hvis du lige sådan en vektor. Så. Men. Okay, så filmer vi lige tomatplanten her. Så vi kan se, så tager vi den. Ej, så stor her. Der er en masse chili her på. Så skal vi egentlig bare sige farvel nu. Vi starter med at sige farvel. Hej! Ja, vi ses. See you later, alligators. Hej!